Til mig, at jeg skal slå min græsplæne. Det er bare ikke lige så skægt som at se The Rock Game. Jeg får at vide, at jeg skal ordne hus, men det er ikke noget, jeg kan. Jeg er meget bedre til at bygge base, som når de kan. Du siger, det kun er drenge, der gamer og spiller. Men jeg kender mange piger, der sagtens skal slå dig. Du siger til mig, at jeg er i dårlig form. Det passer ikke. At spille CSGO 14 timer kræver sgu god fysik. Et game of life er bare for nice. Som du er bare fælder en spice. Vi stemmer i for fulde sejl. Det ha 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 ha. Et game of life er noget for mig. Om jeg er en noob eller en hej. Er du i tvivl, for du er brej. Det ha. Du siger tit, at jeg bliver voldelig af at spille GTA. Selvom det er i Minecraft, at du lige har brændt en landsby af. Bare sidde og game er noget, der kan redde min dag. Jeg kan ses med vennerne uden at lige få corona. Game alive. Hvis du vil stoppe mig, vil jeg stemme nej. Du kan ikke chokke mig, det er det her, jeg vil. Bruge al min tid til. Jeg vil hænge ud i solen, jeg vil bare spille. Ventetiden er endelig over. Mit liveshow Gamer Life har premiere den 17. oktober, og du skal med. Det er lige om lidt. Find mere information og billetter inde på comkeen.dk.